Det er Mellow Tone. Det var Vincent Nielsen på bassoon. Peter Marot. Ja, det var en gammel traver. Det er... Den er fra en film. Den filmen hed Rosemary, tror jeg nok. Det er også noget andet. Det er i hvert fald med Nelson Eddy og Jeanette MacDonald. Det er så gammelt, så det kan I ikke huske. Nogen af jer. Det er kun mig, der kan huske det. Og det var en romantisk film, og det var sådan ligesom mere i wienervalse-agtig stil. Der var ikke så meget jazz over den. Men der var en god melodi, og det var Love Come Back to Me. Det blev sunget som romance her, der spiller en mindre romantisk.
tenor. Peter var rundt på trompet. Nu vil vi have en smuk ballade. Og en smuk trompetist, eller flyvehornspiller, jeg ved ikke, hvad han vælger denne gang. Han har jo to forskellige. Han har flyvehornet med. Jeg ved ikke, hvorfor. Det har ikke meget med flyvel at gøre. Det er måske en vinge flyvelhorn. Det er en sang af Rodgers og Hart, og det er en af de sørgelige. Det må I selv vælge, fordi vi har ikke teksten med. I kan også bare synes, at den er sød rar. Men her kommer den, den hedder It Never Entered My Mind. Thank you.
Hold kæft. Jeg føler her, at jeg ikke har indsat mig meget. De gamle dage var der noget, der hed tænderbattle. Det var når to tenorsaxofonister så hinanden, kunne ikke lade være med at spille om kap. Det var alt sammen meget venskabeligt, men det hed battle. Og det var, det har vi jo ikke så meget af mere, desværre. Den store bagdyst er nok det, der kommer nærmest. Her har vi to tenorspillere. Og det ene, det er Jan Habeck. Og det andet, det er Andreas Toftemark. Han har også spillet nummer, som hedder The Rhythm. Thank you.
Den har man. Og så er det godt, den har man. Så nu er vi samlet i dag med noget gammeldags blues, og det er et nummer på Ellingtons repertoire. Det er Deep's Blues, og Deep, det var Johnny Hodges, men han kunne ikke komme i aften, så vi har i stedet for, har vi Jens Søndergaard. Thank you.
så bliver det noget varmere. Caravan, skrevet af Duke Ellingtons benzinpersonist, hvis jeg skal, en ventilperson, eller hvad det er, ventilperson. Okay, og han skrev så nogle latinamerikanske numre til Ellington, og det her, det egnede sig meget til i dag, når vi har Ethan på besøg, og så spillede Caravan. Thank you.
Ulla på Bajsson. Rolf på Profet. Ida på Konga. Rokkerberg på Sommer. Ja. Nu kan jeg lige lave et stilbrud. Ja, det er en rockballade, men vi spiller den altså ikke som ballade, og heller ikke helt som rock. Ja, kan man blive indlagt for åbent stilbrud? Nå, men i hvert fald så kommer Jan Harbæk her og spiller en solo i en rockballade, som hedder Selling You Up. Thank you.
Først skal vi lige have et nummer, som også er ret nyt i repertoireet. Det er et nummer, som jeg spillede i sin tid i Vingården i begyndelsen af 60'erne. Der kom der noget frem, der hed Neobop. Men her kommer et nummer, som Horace Silver skrev til den gruppe, der hed The Jazz Messengers, som vi var meget glade for. Og her kommer et nummer, som for mig er ren nostalgi. Det hedder Split Kick, det er det, der hedder. Se, det kan jeg godt huske. Split Kick. Thank you.
ikke nu. Men jeg beslutter dig, at vi skal lide ekstra nummer. Og det er lige sidste øjeblik, fordi det i år er Pat Jones 100 års fødselsdag. Så nu vil jeg gøre en undtagelse og spille et nummer, som jeg ikke selv har arrangeret eller skrevet. Og det er udgangssalmen for i aften. Det er Pat Jones To You. Tak for i aften. Også en øjeblik.